Min hverdag den er meget forskellig. Mange dage sidder jeg på kontoret og laver tilbud, og andre dage så er jeg rundt blandt kollegaerne ude på pladserne og kigger og sparer med dem og hjælper dem, hvor jeg kan hjælpe dem. Samarbejdet i DRV Nordic er rigtig god på kryds og tværs. Vi har en afdeling i Silkeborg og en afdeling her i Bjæverskov, og vi har formået at få de to til at snakke rigtig godt sammen. Kulturen i DRV er god. Vi har formået efter en masse nyansættelser at opkøbe diverse virksomheder og få folk integreret i det DNA, vi har i DRV. Jeg er rigtig glad for at være i DRV Nordic. Det er et sted, hvor jeg får lov til at være mig selv, og man kan udvikle sig, og firmaet er i en kæmpe vækst i øjeblikket, som gør det et rigtig spændende sted at være.